så er det okay? Hej. Kan du måske rette lidt på tæppet? Det kan jeg. Så ser det lidt bedre ud. Sådan her. Ja, det er fint. Godt. Hej. Hvad så? Okay. Jeg har været så klumset at tage noget papir. Ja, og det vil du gerne have samlet op? Ja, det kunne være rigtig dejligt. Ja. Herovre? Ja, super. Ja. Tak. Hej igen, Anna. Hvad så? Jeg havde bare brug for, at du lige så til mig. Ja, det er også rigtig hyggeligt, det kan jeg godt forstå. Men der er bare det er et nødkald. Så det er et kald, du skal bruge, når du har brug for hjælp til f.eks. at komme på toilettet. Det er ikke sådan et, vi bare kan bruge hele tiden. Og Ja. vi skal nok kigge ind til dig en gang imellem. Ja, det var godt. Ikke også? For pokker. Nu ringer hun igen. Er det Agnes? Ja, det gør den nok irriterende. Hun ringer hele tiden. Ja, men vi har jo pligt til at gå ned og hjælpe hende. Ja, men altså, vi skal jo ikke gå derned, hvis ikke hun har brug for det. Og vi ved jo ikke, om hun kan tage det der. Nej, det er også lidt svært at vurdere, om hun kan tage et valg, men det tror jeg godt, hun kan, fordi nogle gange har hun jo forståelse for at bruge det rigtigt. Og hun er jo, altså, samtidig er hun jo ikke udsat for nogen indre eller ydre tvang. Og jeg har også forklaret hende, hvordan man bruger et nødkald. Ja, men det er selvfølgelig rigtigt. Men jeg tænker bare tit, at det vil være nemmere, hvis vi bare tog kaldet fra hende. Men hvis du tager det fra hende, så skal du også tage det fra alle andre. Hej igen, Aula. Hej. Hvad så? Kunne du dele min Werners original i 2? Ja, det kan jeg da. Er den for stor? Nej. Så. Vil du få fat i den? Tak. Ej, nu ringer hun igen. Det er godt, man kan Er det Aula? Ja, det er så. Nå. Det er sgu da sådan lidt irriterende, hva'? Man bliver ved. Ja, men det er også, altså når de andre ikke kan komme igennem, det er jo lidt skidt. Ja. Men altså, du er næsten nødt til at gå derned. Ja, men altså, jeg tænker bare lidt, at vi er bare også nødt til at tilgodese de andres behov lidt, fordi hun bliver bare ved og ved og ved, at det simpelthen til at... Fordi altså, vi bliver nødt til at tænke på, at hvis vi hjælper hende, så kan vi ikke hjælpe de andre. Og vi skal tænke på, at vi er jo ligesom, der er 20 på den her afdeling, 20 beboere. Og hun er 1 ud af 20. Ja. Og vi skal jo ligesom, altså vi er jo nødt til at tænke, altså i effektivitet, tænker jeg. Ja. Vi er nødt til at tænke, hvem vi kan, altså hvis vi dropper hende, eller ja, hvis vi skrotter hende, så kan vi ligesom hjælpe lidt den andre. Og det er ligesom det, der er smarteste. Ja. Ja, men det kan godt være, at vi bare skal tage det kald fra hende. Ja, jeg synes, vi skal. Nå, skål. Skål. Så ned og tage det fra hende. Ja, det skal jeg også. Ja, okay. Jeg skal simpelthen det der pis der. Hej. Hvad siger du? Kunne du hjælpe mig med at dele min Werners original i 2? Nej, det kan jeg egentlig ikke. Hvorfor? Prøv at høre her. Du ringer hele tiden. Vi har 19 andre beboere, som også har brug for vores hjælp. Hvis du ringer hele tiden om Werners, eller hvad det kan være, så kan jeg ikke hjælpe de andre med meget nødvendige ting. Hvad så med mig? Ja, men nu skal du ligesom tænke på, at have lyst til en Werners original, og skulle virkelig meget på toilettet, der er meget stor forskel. Jeg har sagt det til dig rigtig mange gange, at du skal ringe, når du har brug for hjælp, og ikke sådan noget med bolsjer. Så jeg er simpelthen nødt til at tage de kaldelsen, så jeg kan hjælpe de andre. Fordi når du ringer hele tiden, så kan jeg ikke høre de andre gå på. Så kan jeg jo ikke få hjælp. Nej, så må vi kigge ind. Vi kigger ind til dig en gang imellem.
Men det går simpelthen ikke det her. Jeg har sagt til dig så mange gange, så det kan ikke lade sig gøre. Du er også nødt til at tænke på de andre. Ja, så det går ikke. Det der. Så tager jeg den, ikke op? Så Ej, nu ringer hun igen. Og er det Aula igen? Ja, ej, jeg synes, det er altså så irriterende, at hun ringer hele tiden. Ja. Men det er så godt nok synd for hende, altså den situation, hun ligger i. Altså hun er jo også et menneske, altså, der har brug for omsorg. Det er et udtryk for omsorg, at hun ringer egentlig. Ja, men altså, jeg synes bare, det er svært, fordi skal man lade hende beholde kaldet, eller skal man tage det fra hende? Jeg synes ikke, det er til lige at vælge. Nej. Altså hun har jo behov for omsorg, men jeg ved ikke om vi skulle prøve måske en helt anden mulighed. Altså, Ja, har du en idé? Jeg ved ikke, altså man kunne godt prøve eventuelt at snakke med hende om vi kunne aftale, at vi f.eks. kigge ned hver kvarter eller sådan noget, fordi, eller hver halve time, så vil hun jo stadig få sin hjælp, og vil jo altså stadig så vise hende den omsorg, hun har brug for. Ja. Samtidig med, at vi så kunne tage kaldet, så ville det jo ikke. Ja. Det kunne godt være, at jeg skulle prøve det. Nå, men jeg må hellere lige komme ned og se, fordi hun Ja. har sikkert brug for hjælp. Ja. hej Aula, hvad så? Hej. Kunne du dele min værktøjs original i 2? Ja, det kunne jeg godt. Men ved du hvad, jeg har faktisk tænkt mig, at jeg vil simpelthen så gerne hjælpe dig med de ting her. Men jeg har tænkt på, om vi skulle sige måske i stedet for, at du har den kalder der, at jeg så kommer ind og kigger til dig hver kvarter eller halve time eller sådan noget. Og det lyder dejligt med selskab. Ja, ikke op? Hvis bare du kommer. Det vil jeg rigtig gerne. Så Det var kan jeg lige dejligt. dele den her i 2. Sådan. Så Dejligt. tager jeg lige den her kalder med, ikke op? Og så ses vi lige om en kvarters tid. Ja. Så ses vi. Ja.